Velkommen til historien om en glad fyr. Her har vi Jonas. Han er en mærkelig lille dreng. Han kommer fra Danmark. Jonas kan godt lide at fiske. Her har han fanget en stor, fed fisk. Den hedder Svend. Her har vi Jonas på ski. Hvor går det stærkt. 2 kilometer i timen. Godt han har hjelm på. Her er Jonas og hans storebror Mikkel. Tænk, at 2 børn kan være så grimme. Jonas kan godt lide at cykle, men da han en klummerhoved vælter han hele tiden, så han skal altid have meget sikkerhedsudstyr på, når han cykler. Det bedste Jonas har, selvfølgelig sin far. Ham ser vi her. Han flyver med drage.